Backup-stolen træner dine muskler, bare du sidder på den. Vi har lavet et lille bonusprogram, der giver dig ekstra styrke i ryg- og mavemuskler og forbedrer din balanceevne endnu mere. Programmet kan bruges i en pause, under en telefonsamtale og så ofte du vil. Vi anbefaler, at du laver 10 gentagelser af hver bevægelse. Juster stolen til bunden af det røde mærke, sæt dig op og ryk helt tilbage til bagkanten af sædet, så du finder balancepunktet. Forestil dig nu en urskive på fodpladen og placer fødderne på pladen på klokken 3 og 9. Første øvelse består i at bevæge stolen fra 12 til 6. Brug musklerne i ryg og mave til at bevæge stolen. Lav øvelsen langsomt og kontrolleret, og forsøg at styre stolens bevægelse imens. Lav nu samme bevægelse fra 9 til 3 10 gange. Forsøg nu at lave bevægelsen på kryds, så du går frem på knæet og tilbage på modsatte hofte. Du kan helt sikkert fornemme, at du her må bruge andre muskler end ved de foregående øvelser. Skift til den anden side og gentag her også 10 gange. Næste øvelse består i at trykke ringen flad, hele cirklen rundt langsomt og kontrolleret. Tag også en tur 10 gange den anden vej rundt. Til sidst kan du løfte benene og se, hvor lang tid du kan sidde og holde stolen på balancepunktet, inden mavemusklerne siger stop. God fornøjelse med træning. Stærkere ryg, mens du sidder.